Så har vi Fætter Kenny, der skal ringe på klokken. Så giver man nogle penge til det, og så, ja. så får den en over nakken her. Tak for kaffe, mand. Jeg tror ikke, den bliver sød. Det er bare at rumme. Du må have taget ørepropper inden den der omgang der, tror jeg. Jeg kan da godt have gjort det med en stor i sådan en dag. Klokkeren fra Notre Dame. Det er light. Ja. Jeg skal lige også... Ej, det er flot her. Nå, det kan vi også lige nå at få med på... Vi er faktisk klatret ud på en repos. Så har vi et vandfald derovre, men det er rigtig flot. Ej, det er rigtig flot. Og tempel. Kommer op ad den trappe der. Og så, ja, der er det langt ned her.